den er heller ikke så god til ham. Men... Altså, du må godt prøve at sætte ham i trave, Emma. Skal jeg lige gå herind og hjælpe lidt? Så bare prøv at tage en lille smule mere fat i tøjlerne. Prøv at korte tøjlen en lille bitte smule. Ikke så for meget, for at godt kunne gå fremad, ikke også? Sådan, ja. Og så gå fremad. Og så bare sæt dig frem i trav, ligesom du plejer at gøre. Sådan. Flot. Ej, hvor er han dejlig. Lystrer han knæ eller over sådan? Så klemmer du lidt. Bremser du ham lidt på udvendigt. Og klem lidt med benene. Lidt tilbage. Så en lille smule øjenholdning i tøjlen, så det ikke går så stærkt. Tag lidt fat i tøjlen. Lidt tilbage. Sådan. Rigtig. Hun har også store bevægelser. Hun rider på en træer normalt, ikke? Som... Godt ud, Emma. Hun syner rigtig meget. Lige en anholdning igen. Og lige sidde lidt tilbage. Lige tage en anholdning i tøjlen og klem lidt med benene, så han stopper lidt op. Sådan. Flot. Og lige være lidt ved ham der med benene. Og fik den stå. Så bare klem med dine ben. Bare klem med undertægten. Flot, kom fremad. Sådan. Flot. Bremse lidt. Ja, rigtig. Godt, du må godt bruge stemmen på ham. Ja, rigtig god. Ja, fint ud. Bremse lidt. Tag lidt fat i tøjlerne. Super fint, Emma. Godt. Prøv at skifte bolden med gang hen over midten, Emma. Ja, flot overgang. Hun sagde også, at jeg bliver altså så genert, når jeg rider, mor. Der er nogen, der skal kigge på. Ja, sådan er det, når man skal... Det er ikke noget at være generet over det der. Flot, Emma. Rigtig godt. Og så stille ham lidt rundt ham lidt i hjørnerne. Sådan, så han går ned og bliver lidt smidig i halsen. Klem lidt med indvendige ben. Så runder ham omkring. Ja, sådan. Bremse lidt. Sådan. Flot. Så samle et skridt. Sidestilling. Tilbage. Klem med benene. Sådan. Og så giver du efter på tøjlen, og så går det et skridt. Det gør det rigtigt, ikke? Flot. Klap den. Og vigtigt. Klap dig selv også. Du er også vigtig. Sådan der. Så kommer du frem i trav igen. Bare faktisk klap. Og videre på det. Hold lidt tilbage med benene, Emma. Rigtig fint. Rigtig fint ud. Hvad synes du? Jeg synes, det ser meget fint ud.